Fy for satan. Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en video. Sidst jeg vloggede, det var hvis jeg ikke husker helt forkert, den 29. januar. Så det er godt og vel en måned siden, eller noget andet stil. Den 24. februar i dag, jeg var på arbejde lige nu til Fenton's Walls. Jeg valgte at tage en pause fra det, som fra jer derhen, der følger på Instagram, eller har set min sidste video, nok ved, at jeg ikke skal stille op alligevel. Og så tog jeg lige et par dages pause, der var også hos Sonja i en uge. Jeg valgte ikke at tage kameraet med, jeg valgte ikke at tage min redigeringscomputer med. Og så bare fokusere på at tage en pause fra det, og så komme tilbage til det, når jeg havde lysten og energien til det, hvilket jeg har nu. Så nu skal jeg op på arbejde. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme så utrolig meget, hvis noget som helst. Så nu vil jeg lige svinge lidt rundt, og så må vi se, hvor vi lige lander bagefter det. Jeg tager lige den ene her Better Snack. Cookies Cream fra Babels. Geniale bar. De laver også Babels. De fleste af jer har nok smagt dem. De har været ude meget, meget lang tid nu, men klar med at anbefale dem. Virkelig, hvorfor den er så mærkelig farven i midten. Det smager faktisk også lidt sjovt, men ja, en lille snack, tyk om protein. Lige her med de... det er derfor. Det er fordi, den gik ud for 5 dage siden. Haha, du får den skid. Så er vi færdige med arbejde. Prøv lige at se. Vejret, hvor er det dejligt. Solen skinner. Det er stadig minus 1 grad og føles utroligt koldt, men ingen jakke. Og jeg fryser slet ikke. Det er det danske forsvar. Jeg stiller op på vej. Jeg bliver ved mere og mere som Morten. Nu skal jeg stoppe med lige vejrudsigtet. On another note, jeg går lige nu. Okay, lige nu er der ikke så meget vind, men jeg har fået en ny mikrofon. Og tænker lige, at vi kan prøve den af. Lige nu går jeg i modvind, som vinden kommer. Det der var jeg mod i hovedet. Men nu prøver vi lige at vende os om. Og så prøver vi lige at høre. Nu føler jeg ikke rigtigt, der er noget vind. Hvordan... forhåbentlig skulle du kvaliteten gerne være en lille smule bedre. Men jeg ved ikke... nu har jeg fået muffling på. Jeg kan ikke lide chokolader. Så forhåbentlig gerne skulle hjælpe vinden. Man kan sige vindstøjen. Med ikke at være så voldsom. Så jeg faktisk godt kan filme bare. Det er en lille smule... windy. Så er jeg kommet hjem fra arbejde, men inden tager afsted til træning, så skal vi lige have fuldført. Det var en blanding af fuldført og gjort. Det ved ikke. Vi skal i hvert fald have lavet en video. Vi skal lave komme til en video. Nok videoen, der kom før den her. Noget i stil med, at jeg skal ikke stille op min mål for 2018. Noget af den stil. Det var i hvert fald videoen før den her, så der skal vi lige lave det kommentar. Så pakker vi og skal bare afsted til en lækker brysttræning. Nu hvor jeg bulker igen, kan I lige... jeg vil have sagt, at I kan løbe her med en makroer, men jeg har spist meget frit. Jeg snakker måske også lidt om det i videoen før. Hvis jeg ikke har det, så snakker jeg om i løbet af dagen i dag. Det kan jeg først lige se, når jeg har lavet videoen. Hvordan jeg deler de næste 2 år op, inden jeg skal stå op i 2020. Det må jeg høre mere om den tid. Ellers et lille tip. Riskiks giver et rigtig godt pump. Yes, vi ses bagefter. God dag alle sammen. Og velkommen til en video. Hvis jeg lyder en lille smule nervøs, så er det fordi, der er kamera på. Det er en dårlig joke i først. Får du også at se, hvorfor den er så dårlig i næste video, som er en vlog. Prøv det igen. Pro tip til alle, der spiser mange riskiks. I stedet for at spise dem sådan her, så knækker de, og du har støv over det hele. Så gav Max Matt Okus faktisk et rigtig godt tip. At man knækker dem. Man knækker nakke på dem. Ned i en skål. Og så kan man så spise stykker sådan. Så sviner man ikke så meget ud, om man lige skal faste sin finger på sådan. Men Det godt der. Men ja, her har vi i hvert fald frores. 40 gram brune kugler. Noget mel. Og så har vi cirka 70 gram riskiks. Det bliver pyrkop med. Post-workout bliver nok en proteinshake og resten af riskiksene. Der skal træne 2 gange i dag. Vi skal kun træne bryst nu.
tager vi hjem, spiser, laver lidt arbejde, og så tager vi afsted igen i aften. Så når jeg kommer hjem, så skal jeg lige have noget protein, nogle aminosyre for lige at refuel min muskler samtidig med en masse kulhydrat. Det kan også være, at jeg spiser noget andet kulhydrat, men igen en masse kulhydrater for at give min krop den energi, den skal bruge for at tage endnu en træning. Så det betyder også at spise ca. 200-300 kalorier mere, der forbrænder de flere kalorier under anden træning. Så nu vil jeg gå ned og dyde det her meget kulhydratrige måltid, inden vi går op og får en rigtig fucking lækker brødstræning. Det var noget af en transition. Godt alle sammen, velkommen til denne video. Det her, det er en brysttræning, jeg lavede den 24. februar. Ikke noget specielt. Det her, det var en styrkefokuseret dag. Lidt smule hypotrofi. Det var sådan lidt en blandingsdag. Jeg var ikke helt sikker på, hvad jeg gerne ville lave om min bænk her i starten. Føltes rigtig, rigtig svag. Jeg fejlede faktisk 4x4, som det skulle have været med 97,5. Det blev kun til 4x3. Så det satte sådan lidt min træning lidt af styr. Det gjorde sådan lidt irriterende, men sådan er det. Inden vi begynder at snakke om det, vi skal snakke om, så vil jeg hurtigt snakke om den øvelse, der kommer nu. Det er football style bench press. Jeg så det. Jeg ved ikke, om du kender Blaine Sommer. Han er en rigtig, rigtig stærk powerlifter. Han lavede noget i en gammel serie, hvor han lavede football style bench press. Selve, man kan sige, grunden til det, eller grundet navnet, siger han i hvert fald selv, er, at football players ikke har så god teknik i bænk, og det kan jeg godt være lidt mere enig med ham. Men det der med, at man har fødderne op, var i hvert fald det, jeg fik ud af det. Jeg bruger rigtig, rigtig meget leg drive, så det betyder, at når jeg tager fødderne op, så man kan sige, sætter mig lidt i en uvant position, som gør, at jeg ikke kan bruge mine ben. Og så samtidig laver jeg wide grip, da mit grip er en lille smule narrow i forhold til gennemsnittet. Så jeg træner to forskellige weak point grupper i en øvelse, hvilket helt klart vil lave et godt carryover over til, det er i hvert fald selv, jeg laver et godt carryover til min normale bænk. Det var bare lige hurtigt, ikke? Nu skal vi snakke om, jeg har ikke så meget tid, derfor snakke lidt hurtigt. Det vi skal snakke om, det er mit split. Det er ikke helt færdigt nu, men jeg vil gerne lige snakke en lille smule om grundbyggestenene til, hvordan jeg kommer til at lave det. Hvis jeg fulgte med i noget tid, ja, så vi måske se, at jeg har tidligere haft et split, der ligner det sådan ret meget. Det er i hvert fald bygget op på nogle dage med fokus på styrke, og nogle dage for fokus på lidt mere hypotrofi. Ikke præcis det samme, men der er en små forskel. Det kommer altid til at starte med en compound, om det er squat, deadlift, overhead press eller bænk. Det kommer lidt an på, skulder kommer til at få nogle dage alene, men ellers vil det være skulder overhead press for eksempel på mine presdage. Min styrkefokuserede dage, der vil rep ranges ligge noget, der ligner 1-5, og min hypotrofi dage, der vil ligge det noget, der ligner 6-8. Som sets of reps på en styrkedag vil ligne sig 3x3, 5x5, hvorimod på en hypotrofi dag vil det ligge på 3x8, 4x8, 4x6, sådan nogle forskellige ting. Antallet af øvelser vil også være noget lavere på min styrkedag, men sættene vil ofte være noget højere, for eksempel på min styrkebænkdag, der har jeg ofte 9-10 sæt bænk, hvor min hypotrofi-dag vil måske kun have 3-4. Så vil jeg måske fokusere på lidt mere som det her incline dumbbell flies, og noget lidt mere hypotrofi-fokuserede øvelser, kan man sige. Men det vil altid som sagt starte med en compound øvelse, og sæt og reps vil så variere fra træning til træning. Jeg vil altid have fokus på progressive overload, både i sådan noget som 3x8 på min hypotrofi-dag, men også sådan noget som 5x5, doubles, triples, alt sådan noget på min styrkedag. Jeg vil lave en video lidt smule senere omkring lidt mere inddepten af selve programmet, og splittet er færdigt, men det må jeg til den tid. Jeg håber, I nyder resten af videoen. Til blot. Jeg synes, det var en fin idé at gå herop i kun en hættetrøje, der gik herop, da solen skinnede, og det var lidt varmere. Men nu er det iskoldt, og nu kan jeg godt se, at det var en semi-dårlig idé. Men nu skal vi i hvert fald hjem
og noget at spise, nogle riskiks, noget protein, som sagt, for at få nogle aminosyre. Lige for at opbygge vores glykogenlagre igen, inden vi skal op og... Genjæres. Så ja, se halvanden time, til vi skal op igen. Det er ikke så lang tid, men jeg vil gerne se, at man kan være færdig inden klokken 8:30. Så det ikke bliver sådan en super sen træning, da jeg skal op på arbejde tidlig i morgen. Det var det mellemmåltid inden dagens anden træning. 300 gram letmælk og ca. 32 gram for præcis proteinpulver. Og så har vi resten af riskitten herovre. I alt 125 gram riskiks før og efter træning sat sammen. Så det her det bliver pre-workout meal og post-workout meal. Og så senere der skal vi feaste med burger. En ting. Jeg kan ikke anbefale at drikke noget rigtig koldt. På tom mave. Krampe, vi får set. I den her bandit her, der har vi en masse vand. Noget jeg ikke er så god til at drikke, og så har vi et Bodylab. Kapow! Pyrkert shot. Jeg har blandet det med vilje, så jeg kan få noget mere væske ind i dag, for det har jeg ikke fået nok af. Og så vælger jeg ikke at tage mere end et pyrkert shot med 200 mg koffein i. Det allerede har indtaget. Skal vi regne det ud nu? Jeg drak en Nocco. Den har 105. Lad os bare sige 100. Jeg tog 1,5 koffeinpille. Det er 300 mg. Og så drak jeg en Monster. Det er 160. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Så tror jeg, det er ca. 560 mg. Plus den her, så er vi oppe på en 760 mg. Så 3/4 gram koffein. Det er meget, hvis jeg ikke vidste det. Så det er sådan forholdsvis meget koffein. Men man kan sige, at jeg har arbejdet tidligere. Der kan jeg godt lide at tage noget koffein. Der synes jeg, at det øger min arbejdsintensitet. Kan man sige det på noget? Det ved jeg ikke. At det måske er en dårlig idé, at det er koffein, der gør det. Per se. Det kan man altid diskutere. Men jeg synes, det er fint i hvert fald. Altså, koffein, når jeg træner. Kan man godt mene, så koffein igen, når jeg træner. Normalt drikker jeg ikke koffein, hvis jeg ikke skal lave noget. Hvis jeg fx skal træne eller arbejde eller lave noget. Så drikker jeg enten vand, eller jeg drikker noget sodavand, eller drikker noget mælk, eller noget andet. Så jeg drikker kun koffein, når jeg skal bruge det. Men så indtager jeg så også alligevel en del. Den er ved at sætte på de næste 20 minutter, så tror jeg passer meget godt med at tage op og træne, og at koffeinen begynder stille og roligt at ramme mig. Jeg regner ikke med, at det er til kameraet med til træning den her gang. Forhåbentlig har jeg fået filmet nok, til der er nok træning footage i den her video. Godt, så der er sket en smule. Siden sidst snakkede til jer. Jeg var på træning. Fin træning. Jeg fik lavet sådan cirka det, jeg skulle. Ikke så meget. Det eneste, der var faktisk meget, det var læg. Så det var egentlig ikke så galt. Jeg fik kørt noget skulder, noget triceps, noget nakke. Og fik kørt alt livet, så jeg skulle, som sagt. Så kommer Lukas op til mig, som var på træning også. Han har så fået stjålet den bil, han kom i. Fuck. Tænkte jeg så lige, det første jeg tænkte, det var, lad os løbe ned og kigge på overvågning. Så det var så kort tid som muligt, vi skulle, by the way, hurtigt mikrofontest. Jeg får meget vind i hovedet lige nu. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Men jeg løb ned for at kigge på overvågning og se, om der var noget, du kunne se. Jeg tror faktisk, at fem personen, men jeg vil helst ikke sige om det. Nu er vi på vej ned til at møde dem faktisk, for at gå ud og finde et sted, hvor vi forhåbentlig kan finde noget pizza. Domino's, noget også, det lyder mærkeligt, tæt her på Superhovedgade. Lukker klokken 9:30 på en lørdag. Don't ask me why. Færdelig åbningstider i en weekend, men det er ikke det, jeg vil se. Men det bestemmer jeg jo ikke. Så skal vi ud og finde et sted, der har åbent til lidt senere. Og ud og spise noget pizza. Så det er det, vi er på vej ned, så jeg gør. Wow. What's up? Hold da kæft. Der er en hund. Vi er kommet til en Netto, der er 24 timer åben. Så skal vi have en lille smule dessert. Yeah, mama built the same. Yeah, counting up the O's, I